Bulla. Det er skide godt. Vi bliver lukket ind. Hej Thor. Hej. Så vores første video. Ja. På krig. Jeg er Julie. Og det er Thor. Og vi er helt nye. Det er fugler. Det er Bulla. Og turen. Det er lige sjovt. Ja, du går til, Bulla. Gå til. Så hunden er Buller. Han er en fransk bulldog. Og det er aftengåturen. Det er godt, Bulla. Det er godt. Skal vi sætte min badring? Så sådan, Thor, han er lidt mærkelig. Det er han altid. Men han er jo min lillebror, ikke? Så, Bulla. Så hvor skal vi hen, Thor? Hvad? Hvor går vi hen? Over på græsset. Det der, vi skal sætte til næst. Ja, det skal man jo ikke se noget. Jeg kan heller ikke se noget. Jeg kigger på det. Bulla, kig på lyset. Bulla. Ja, der er fart på dig. Så ja, Buller, han er så hvad? Snart er han 2. Han er 3. Nej, han er sgu 2. Han er 3. Han er 2. Han er 3. Han er 2. Som jeg ikke siger, han er 3. Whatsoever. Han er fødselsdag. I august, ja. Det har vi besluttet. En bil. Okay, der kom 2 biler. Meget heldigt. Er der en anden hund? Halløj. Gør det noget, vi filmer? Gør det noget, vi filmer? Nej, overhovedet. Godt nok. Bulla, den anden hund. Og tilbage. Så er jeg gang i hende. Eller i ham. Ja, det er en ham. Det er ikke til at forstå, Buller. Så er det ikke, nej. Hej. Det var en, hvad var det for en hund? Engelsk bulldog. Var det en engelsk bulldog? Ja. En stor engelsk bulldog. Ja, en nudé. En nudé. Du må vente dig til lyset, Thor. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget. Mine øjne. Se, der er is dernede. Ja, på landet. Altså, jeg kan ikke forstå det, for vi er altså midt i februar. Nej, vi skulle da i marts. Vi er i starten af marts, og der er is på vandet. Det er sindssygt koldt. Og jeg tror ikke, man kan høre noget, fordi det blæser. Hvor er det koldt. Og der er en til hund. Nej, man kan ikke se det. Hvorfor er det så koldt? Ulla. Ulla, hvad siger du? Og så løber han. Okay, godt. Vi er på det normale græsplæne stedet for hunde. Hundeparke. Susans hundepark for hunde til at pisse. Der stod det deroppe. Det vil jeg lave. Ej, Buller, du laver ikke noget. Du er på kamera. Det vil jeg få min billedkunstlærer til at lave. Slusholms hundeparke til hunde at pisse på. Jeg ved det ikke. Og så er vi sgu på bord. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger så meget. Jeg snakker. Det er bare fordi, du glæder dig til de andre videoer. Ja, fuldstændig. Det er det, jeg gør. Det er det. Bil!
Buller, gå nu! Så går vi bare ind i ham. Du kan ikke bare stå stille, Buller. Og det var også en musikvideo med Buller. Ja, det laver vi. Musikvideo. Glæder jeg meget til premieren på musikvideoen. AGNB. Jeg skrev det helt ned, så vi kan lade det. Ja, sådan. Og jeg har taget melodien ned. Godt. Så vi kasserer. Jeg kan slet ikke snakke i dag. Det kan jeg. Ja, det kan jeg godt høre. Du snakker jo også helt vildt meget. Altså, gider du tige stille? Ja. Det har jeg ikke lyst til. Det er Buller, der skal tige stille. Han larmede hele tiden. Ja, Mens jeg sad og spiste. Så sad og spiste nudler. Han larmer hele tiden, Buller. Altså, han er slet ikke til at lukke munden på. Vel, Buller? Og hvem skræmmer han væk med den kø? Kan du høre, hvad jeg siger? Altså, han snakker hele tiden. Buller. Det blæser. Det er koldt. Jeg kan næsten flyve væk, hvis jeg hopper på sådan ting. Okay, det kan jeg ikke. Der var engang, hvor jeg var ved at flyve væk, så var det blæste. Jeg flyver. Se, og det er så vores hjem. Sådan da. Det er Thors hjem. Det er Danmark. Det er Danmark. Jeg kan godt lide det her lys, fordi I irriterer Thor. Det kan jeg. Det syger. Hvad så, Buller? Åh, nej. Kommer nogle biler? Der kommer en. Kommer en biler, Buller? Der kommer nu! Buller, kan så? Buller gider ikke gå med, sådan en sund hund. Nå, det var godt, Buller. Se, kan du se hans øjne? Kig på hans øjne. Alle sammen, kig på hans øjne. Han kan ikke lide det. Han kan ikke lide det. Det er så godt. Der var bussen. 30'erne, det er vores bus. Det er vores bus. Det er altså også min bus. Jeg tager den hver en weekend. Og han tager den kun hver dag. Han tager den kun hver dag, ikke? Altså. Så hvad mener jeg? Jeg tager den altså teased. Teased? Se, kan du se, hvad jeg mener? Jeg kan ikke snakke i dag. Men jeg kan drille ham. Det er dejligt, det kan jeg ikke normalt. Jeg har også holdt på med den. Jeg kan sikkert heller ikke lide den. Buller. Buller, kig der. Kig op på kameraet. Buller. Kig op på kameraet. Jeg kan bare ikke slippe. Hej, Buller. Kasser. Så løft jeg, Buller. Ui. De løber frem. Se, det er sport i hunden. Nej, det der, det vil vi ikke have med på video. Hvor er det lille hund? Så vi vil altså ikke have med, at du tisser, Buller. Sådan er det bare. Hvad vil han nu? Altså, det er et godt spørgsmål, for jeg ved aldrig, hvad han vil. Jeg tror, jeg bare bliver stående her. Det ved jeg ikke. Nej, der er is. Så går vi med. Shit, mand. Jeg vil lige være faldet. Nej, den er vi. Jeg fandt en skov, der sad nede i isen, mens den var løs, så vil jeg se. Så vi kan se nogle personer. Kan du se nogen? Kan du se nogen? Jeg så en. Der. Han sidder med ryggen til. Ja, det var mig. Jeg er hurtigere end Buller. Hvad var det? Jeg tror, det var Nonna, det der. Og se, så er de væk. Altså. Jeg kommer efter dig, Buller. Jeg tror, det var Nonna. Nej, det var det ikke. Jeg troede, det var Nonna. Okay, Hvorfor? har du en nøgle? Ja. Du vil ringe på? Nå. Jeg har altid nøgle. Altså, han er kedelig, ikke? Jeg må helst ikke Sesam, luk dig op. Hvor jeg er god. En Buller. Se endnu en gang. Jeg er så god.
Buller, trykker du på knappen? Det er din tur, Buller. Nu er det ikke Ja. Så har vi været ude at gå med Buller sin daglige aftentur, og ikke med andre mennesker. Kan du også? Buller. Buller, det er altså helt rundt til hende. Buller, det er dumme dyr. Skal vi bare se ham. Han er så sjov, Buller, når han skal ind i elevatoren. Der var det godt, du skal gå elevatoren til. Så går vi ind. Ja, det er en rigtig Buller. Se, så snuser han lige. Han skal lige genkende elevatoren, ikke? Og han strækker sig altid. Ja, det gør han også. En dag var han ved at tisse i elevatoren. Så stiller han sig bare, hvor han skal ud. Han er så klog. Ja, det er den anden side, Buller. Derovre. Derovre. Og så står han bare og kigger på toget. Det er med at kigge på mig, de lille nuttedyr. Det er på din snor. Og så skal I bare se, så skal I bare se. Så griner han. Ej, du er så dygtig, Buller. Nå, men det var så alt for Bullers gåtur i dag. Kan I sige farvel? Farvel. Hej. Husk, Buller. Farvel, Buller.